I denne special har vi besøg af Miljøminister Magnus Heunicke. Vi snakker lidt om, hvordan det er at være miljøminister i Danmark, der jo er et land, hvor et landbrug fylder meget, og fiskeriet fylder meget, og skovbruddet fylder meget. Så snakker vi lidt om, hvordan at Magnus han gerne så, at naturen i Danmark, den så ud, hvis han havde fuldstændig frie tøjler, og nærmest var en, ja, faktisk bare 100% selv kunne bestemme så snakker vi lidt om det paradigmeskift, der er i naturpolitikken globalt og nationalt, hvor at naturen skal til at fylde mere, og der er noget andet, der skal fylde mindre. Hvordan får vi det her skift igennem? Og hvordan forholder Magnus sig til traktordemonstrationer og vandalisme mod rewilding-projekter osv.? Så selvfølgelig kører vi ud på hadet. Det er jo hadets minister, også kaldet Næstveds Poseidon, som vi har her i programmet. Vi snakker om, hvor lækkert hadet kan blive, hvis der bliver rettet op på det. Vi snakker om landbrugs-kvælstofudledninger og hvordan de skader hadet. Så kommer vi lidt ind på bundtrål, og hvad gør vi med det? Og selvfølgelig nogle af de arter i hadet, som er troede, fordi at der er for hårdt pres på dem. Altså for eksempel stenbid og torsk, ål. Til sidst så... Øh, har vi en blød afslutning og kommer ind på, hvad Magnus' yndlingsdyr er det er. Velkommen mm. til den dyriske Teams podcast special. I dag med besøg af Miljøminister Magnus Høynikke. Magnus, velkommen til. Tak for det. Jeg tænker, uh, at ja, vi behøver jo ikke så meget, alle ved jo, du er Miljøminister. Jeg tænker til gengæld, at vi lægger hårdt fra start, mm. og så snakker vi om det vigtigste af det hele overhovedet. Mm jeg har hørt rygter om, at du vinterbader. Det er rigtigt, ja. Jeg er medlem af faktisk både vinterbadeklub ude i Svanemøllen, hvor jeg bor, mm. men også ved vores sommerhus nede ved, på Enø. Så jeg har faktisk to vinterbade-medlemskaber. Så i weekenden bader jeg nede på Enø, og øh, hvis jeg kan nå det i hverdagen, det er også ikke hverdag, jeg gør det, men nogle gange om ugen gør det i det, uh, Svanemøllen. Det, jo, det skal være hverdag. Jeg ved det godt, men det kan, jeg kan ikke få det til at hænge sammen. Men, men hvor er det ved underligt? Hold op, hvor det? Og jeg kan selv mærke på min... Uh, altså, nogle gange kan det være svært for mig at koble af fra, uh, fra job og alle de, der er sager og der er ting. Mm. Uh, så der, skal man have, der, der, er det tit værtrækningen for mig, der er nøglen, og den får jeg meget mere styr på, når, når jeg er uh, i, undervejs og efter altså sådan en vinterbadestation der. Ja, det er en prøvelse. Kæft, man, man får været helt op i halsen først der. Ja. Jeg synes jo personligt, så synes jeg, at vandet er begyndt at blive lidt for varmt. Det ved jeg ikke, hvad tænker der. <laughs> Jamen, det lyder helt sindssygt, og det er ikke for, at jeg skal være sådan fræst, men jeg ved godt, hvad du mener. Det, det fedeste er, det er den der følelse, når man lige går op, ja. og så får man næsten sådan, som om det børster eller prikker over hele huden, der ja. helt oppe i nakken. Ja. Det er vidunderligt, og det får man næsten kun, når det er lige der omkring 1-2-3 grader. Ikke? Ja, okay. og når man kommer op, og man er så kold, så man, hvis man har lidt sne på fødderne, altså smelter det ikke. <laughs> der, det er det farligt. Ja. Magnus, øhm, hvordan er dit forhold til natur? Er du en naturglad mand? Ja, ja det er jeg. jeg det, hele mit liv har jeg været det. Det var sådan, altså, da jeg var dreng, der var, hvor man sådan, øh, fik spørgsmål, sådan, da man startede i skolen. Eller sådan, Hvad vil du være, når du bliver stor? Mm. Det, jeg, jeg svarede, jeg ville være vildt biolog. Det var simpelthen mit... Øh, okay, hvad, hvad skete der så? I forhold til, at jeg ikke blev det? Ja. Ja, men... men øh, altså, jeg vil sige, faktisk også som ung, der, der blev jeg kom jeg med i DSU, Socialdemokratiske Ungdom, hmm. og underviste på kurser. Det var næsten altid altså miljøpolitik, jeg underviste i på påskekursus og sådan noget. Er det Så der har der sådan en, en klar indgang til min øh, politiske virke. Hvor kommer den fra, din, din kærlighed til naturen? Har du ja, vokset op i ja. en, natur, en naturfyldt omgivelse? Nej, ja, i en provinsby i Næstved på en villavej, vej. Men jeg tror, <laughs> min, øh, men, øh, men, øh, men har været meget sådan med min... Øh, nok mest min far, tror jeg, har taget os også tre børn med rundt og se ting, og se, når foråret kommer, og mm. altså se viben, eller se, ved sådan præcis, hvordan sådan, altså, det går vi meget op i. Hvad, hvis nogen af os ser ud og se noget, hvor vi siger, her er det første forårstegn, og så sender vi det ud i til de andre og sådan noget, det, det er en stor ting for os, og, har været sådan hele vores, hele vores liv. Det er fandme også øh, opløftende, der og det der med, når man kommer ud, det er næsten som om, man kommer ud og hi. Ja, er så man sådan, nu slutter helt. Men det er jo helt vildt, og det er jo det. Og det er godt nok hårdt, og nu i den her vinter har der været vådt og mørkt hele tiden jo. Øhm, men hvor er det smukt og vidunderligt, når først vi begynder at se de der forårstegn, og de er der lige nu jo. Ej, mm -hmm. hvor bliver man glad over det. Ja, man, kan, man bliver mindet om, at der faktisk finder fugle, findes fugle, når de synger, ja. og det er sgu lækkert. Jeg havde, jeg, jeg havde en sen aften hjem fra arbejde, så jeg hørte jeg pludselig fuglene synge her øh, i, i, sidste uge. Det var, og man bliver helt sådan, gud, er det nu? Nu, nu? nu kommer de. Fucking endelig. Ja, ja. Så er det bare ind på fuglebingo også og få dem, ikke? husk det. Ja. Og man må godt også med stemmer, sådan hvor du kan taste, okay. hvilke fugle du finder hvor, og så får du point. Det kan jeg lige vise dig bagefter. Okay. Ja. Magnus, øhm, du var jo sundhedsminister før, ja. og så blev du øh, miljøminister. Og man kan sige, med det så får du jo ansvaret for Danmarks miljø og natur. Og i Danmark, der har vi vi har et landbrug, der fylder meget. Vi har et fiskeri, der fylder meget. Vi har et skovbrug, der fylder meget. Og så har vi en natur, der ikke fylder så forfærdeligt meget. Og hvordan er det egentlig at være miljøminister i et land, hvor der er så mange interesser, der skal til gode ses? Jamen, det, er jo ret i. Det, der er mange interesser, men min opgave er ikke er, jo at til gode naturinteressen. Og mm. det her har du ret i. Den, den er trængt, enormt trængt i Danmark. Men jeg oplever, at der er en kæmpe efterspørgsel. Og også, når vi får dokumenteret nogle af de enten i rapporter eller i billeder eller i øh, vidnesbyrd om øh, hvor dårligt det står til og det kan, der har været meget om hvordan det er i de indre farvæne det er også slemt men jo også til lands øh, så er der en øh, der er en enorm folkelig optagethed af det og, og det er sådan når jeg handler ind i supermarkedet uanset hvor det er man jeg hen jamen der kommer folk over og siger kan vi gøre noget ved det her eller den her ting kan vi ikke øh, det. Vi er nødt til at redde den her mm. art eller det her sted på den her fjord, eller den her, øhm, de her dagsommerfugle, eller hvad det nu er, der er, vi hører om, som, som har det skidt. Mm. Så jeg oplever det som en meget altså, en, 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 øh, en kæmpe behov for at og, og gøre noget mere. Og jeg tror egentlig, at vi i Danmark har haft det lidt som en selvfølge, hvor vi har tænkt om, at Danmark må jo være et grønt forgangsland, så der må jo være noget. Og nu synes jeg, at det efterhånden er meget, meget klart for alle. Det har været klart for sådan som dig lang tid. Men den generelle danske befolkning kan vi se, at, at miljøspørgsmål rykker højere på dagsordenen. Og bekymringen og, og noget, man måske kunne sige æh, raseri eller forarvelsen over, det kan ikke være rigtigt det her. Og faktisk også kombineret med en anden sorg, for det er også noget om, hvad er vi for nogle mennesker, Hvordan ser vi på os selv som folk, at nogen, der kan leve i pagt med naturen, vi er jo ikke naturfolk, men kan vi leve, hvor naturen kan have det godt, og anerkende, at vi er afhængige af naturen, og den er afhængig af os, eller er vi ligeglade med den natur? Og det sidste er desværre det, der har været tilfældet for lang tid. Ja, man kan sige, der er jo lidt sådan en dissonans mellem vores der rygte, som vi tager på os som grønt forgangsland, og så hvis man kigger på, hvordan vi står rent naturmæssigt, hvor at vi kan ikke rigtig gør det dårligere. Vi ja. har nærmest inden natur. Den, natur. den natur, vi har, den er i elendig forfatning. Ja. Altså vi har nærmest, altså de fleste af habitattyperne er i ugunstig tilstand, og det er måske også det, vi så skal gøre lidt op med, sådan, Alright, så skal vi nok til at skifte gear nu, ja. hvor det står så dårligt til. Ja, altså, altså vi har jo, øh, og, øh, jeg tror, at i Danmark, der har vi lidt sådan, vi har tit, fordi vi er jo et lille land, og hvad gør forskellen? Mm. Øh, med, for at vi får det bedre, men, men faktisk, når det drejer sig om natur, når vi tager sådan noget som, som strandinge, der har vi i Danmark, vi har næsten hele Europas øh, sårbare strandinge i natur. Den findes alt sammen i Danmark. Mm. Jeg tror, det er over 90 procent af Europas strandinge, der ligger i Danmark, mm. som alle sammen kæmper og har det mere eller mindre dårligt, og der er øh, noget af det skyldes kvælstof fra luften faktisk, som kommer, og mm. øh, ja, øh, andre ting, som, som gør, at, at vores strandinge skal, skal beskyttes bedre. Ja. Så... Så det er ikke bare sådan, at det er ligegyldigt med Danmark, en lille plæt på en stor jordklod, og det er vigtigere med, med regnskoven. Vi har faktisk også sårbar natur, som vi har ansvaret for at beskytte, mm. og kan beskytte bedre, langt bedre, end vi gør i dag. Man kan også sige det er argument. Så der er, Jeg hørte tit også på Klimafonden, med, ja. at når Danmark er så lille, så det er det lige meget, hvad vi gør. Og så kan man sige, hvis vi delte alle, hele verden op i små fragmenter, der var af samme størrelse som Danmark, så var alle sammen uden ansvar, eller hvad. Det hænger jo ikke rigtig sammen. Man kan også sige, at vi har jo på et eller andet punkt, så har vi jo et stort potentiale i Danmark, fordi det står så dårligt til. Og hvis vi kan vise verden, at vi kan vende skuden, selvom det går så dårligt, så kan alle jo gøre det. Ja, samtidig er vi jo altså også et utroligt velstillet. Altså, vi er et velhævende land simpelthen, og i ja. forhold til, jeg mødes med øh, miljøministre fra øh, resten af verden, Øh, taler med dem om hvordan de altså hvordan de får vand, hvordan de prøver at beskytte mod forurening og det er jo nogle helt andre problemer, de har mm -hmm. og de har jo ikke økonomiske muligheder for eller de kæmper for at få renset øh, bare øh, til nærmelsesvis noget af det man op, som hvor vi jo har været igennem mange øh, opstramninger og jo også har forbedret. Mm -hmm. jeg, jeg tror måske lidt at altså da jeg var dreng der i Næstved og, og øh, altså der var det jo at nogen i nogen steder i Danmark kunne hoppe ud i havnen og bade. Det kunne man simpelthen ikke. Mm. Det kan vi jo nu. Mm. Øh, det talte vi lige om i starten. Jeg bader jo så ude i, i Nordhavnen der. Mm -hmm. øh, og, og det er jo, fordi vi har jo faktisk fået, rens, få, fået rettet op på noget. Og der har vi jo, det er noget af det der byspildevand. Der er klart bedre rensningsanlæg, og, og mm -hmm. det er vi jo, vi er blevet bedre til. Ja, det er optimeret, Men, ja. Det er vi. Men mm -hmm. man må bare sige, og det var jo sådan slut 80'erne, start 90'erne, at det for alvor tog et, et ryg. Mm -hmm. Men siden der er der faktisk ikke rigtig nogen for alvor forbedringer. Tværtimod kan vi se, at det gradvist er forringet. Det er faktisk det, der er min analyse. Det er det, der er sket. Mm. Og, øh, og det, altså, det, er, det er derfor, vi, vi, står, som vi gør nu. Ja, der er simpelthen for meget kvælstof ud af det vand der. Ja. Det kommer vi ind på lidt senere. Yes. Hvis vi nu lige kigger på Danmark, ikke? og vi siger, okay, Magnus, du havde fuldstændig nærmest vel altså du var sådan en naturkonge, og du kunne bestemme helt selv, hvordan naturen i Danmark, den skulle se ud. Ja. Du var fritøjler. Hvad, hvordan ville du så, øh, hvordan skulle den så se ud? Ja, hvis vi havde vi havde fritøjler, i, I, fuldstændig. Øh, ja, men så ville vi jo have det mål, som er det globale mål, nemlig 30 procent af vores, øh, vores landareal øh, ville være beskyttet af en eller anden grad, men 10 procent strengt beskyttet. Og hvad betyder strengt beskyttet natur? Jamen det betyder jo, at det er på naturens, altså på biodiversitetens præmisser. Mm. Øh, og det har vi næsten ikke noget, der er. Altså, spørgsmålet om vi har under en procent. Formentlig ikke engang. Mm. Øh, der, der er lidt af uenighed om, hvordan man skal definere. Mm. Vi prøver at få noget nu, men, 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 øh, men vi er jo langt, langt, langt fra øh, at leve op til de globale mål, som vi også har bakket op om fra dansk side. Vi mm. kan det til vans, men vi kan slet ikke til lands, som det er nu her. Så havde jeg frie tøjler, jeg skulle ikke tænke på, øh, på andet, jamen, så ville det klart være det lave en plan for at nå det i 2030, og nå øh, 30% beskyttet her, i 10% strengt beskyttet. Og så vil det betyde, at befolkningen i Danmark øh, vil kunne, alle, alle borgere vil have i en nærhed af dem selv, noget, der ville være en vild natur, vild natur, som er på naturens præmisser, som man undtagen i yngre perioder ville kunne besøge selvfølgelig og, og nyde, og vil få nogle helt anderledes øh, naturoplevelser, som... Øh, vi jo ellers kun kender, når vi rejser langt væk herfra som, øh, som, som mennesker. Mm. Hvis nu vi så kigger, okay, hvis vi siger, at det mål der, det er det montreal kunming aftalen mm. man ligesom har, som vi snakker ja. om her. Hvis det skal nås i Danmark, og, og nå det i 2030, det vil være ret svært, ikke? Hvad ser du som de største forhindringer for, at det bliver nået? Hvis du stiller dig ind på talerstolen i Folketinget ja. og siger, guys jeg fucking nu skal vi have det her, mand. 10% strengt beskyttet natur, 30% beskyttet natur. Hvem er så, hvad er de største protester, du bliver mødt af? Jamen, det er arealanvendelsen. Og det, det, er, at Danmarks areal er, det næste, altså ned til den nederste frimærke, mm. er det, jo, øh, øh, er det jo intensivt udnyttet, vores arealer. Og det er jo det modsatte af natur. Mm. Det er det. Og, øh, og, og, og øh, så det er jo at få lavet et nyt grønt Danmarkskort, der, der ser, hvordan kan Danmark se ud, mm. øh, hvor der skal være landbrug, men jo ikke overalt, hvor der skal være byer, men jo ikke overalt, mm. øh, og øh, hvor der skal være skov, men det skal være den rigtige skov. Mm. Øhm, Hvad betyder det? Jamen, det betyder, at produktionsskov, det kan have noget, mm. men hvis det sammen bliver produktionsskov, øh, nu har vi forhandler i øjeblikket om at få lavet en, øh, en skovplan i Danmark, hvor vi virkelig får, får, vi skal op og have ifølge vores planer, 250.000 hektar mere skov. Det er et areal, det svarer til Falster og Lolland og Bornholm til sammen mm. med skov i Danmark. Er det stort? Ja, det er stort, og hvis vi får gjort det, og det kan vi ikke gøre i morgen, men det skal vi så have en plan for, og hvordan vi finansierer det, og hvordan vi får år for år forlagt på, så vi i løbet af et ret kort årrække vil kunne, kunne, kunne have det. Hvis det alt sammen bliver produktionsskov, mm. eh, eh, ja, så, så mister vi jo den gave, der vil være at få noget natur ud af det. Mm -hmm. uh, der er selvfølgelig mere natur i den i hvert fald ofte er der mere natur i produktionsskov, end der er på en, en mark. Det, det siger næsten ja. sig selv. Ja, men, ja, det er nemt at gå fra nul til noget. Ja, det, ja, ja. Så, som, så, øh, så, så hvis vi gør det rigtigt, så kan vi jo få plantet den skov det rigtige sted, hvor vi også beskytter grundvandet, men jo også sikre, at den skov, øh, at der i hvert fald er øh, også prioriteret områder, og det, skal have, det er jo det i Danmark et lille land i forhold til øh, arealmæssigt, men det skal være store, sammenhængende naturområder. Det er sådan set der, Gevinsten er klart, klart størst. Så mm -hmm. det er det, vi, vi kæmper om at få. Og det er klart, det er svært, for vi bor mange mennesker på lidt plads, øh, spredt ud over hele Danmark i masser af, af, af provinsbyer og byer, og masser af sommerhusområder ude omkring øh, mm -hmm. vores kyster. Mm -hmm. Og så har vi jo landbrug ind imellem. Og, ja. og, og, og det er ikke bæredygtigt. Og det kommer ikke til at fortsætte. Øh, der er ingen af de mål, vi har, hverken natur- og biodiversitetsmålet, grundvandsbeskyttelsesmålet, vores kvælstofreduktionsmål, altså vandrammedirektiv, der er sådan set ingen af de mål, og samtidig, når du så lægger CO2-reduktionen oveni, mm. vi kan ikke nå dem, hvis vi fortsætter, som vi har gjort til Med landbruget? Ja, det er landbruget, fordi... Ja, du kan jo også sige, at vi skal lukke nogle provinsbyer. Det tror jeg ikke ja, er muligt. Nej, det tager jeg sgu ikke sige. Ja. Nej, nemlig. Så, og det er der ja. ingen, der synes selvfølgelig. Og derfor nej. er vi nødt til at sige, at der er nogle steder, hvor, hvor øh, landbruget skal... Øh, det skal sig over det hele. Mm. Og nogle steder, hvor man siger her, er der altså ingen grund til, at man fremover laver landbrug, så må man øh, finde andre måder at og, øh, og, og have produktion andre steder. Nu cirkler vi, vi eller kredser vi lidt om det her med store beskyttede naturområder, streng beskyttede naturområder. Og det er jo også nogen, som vi faktisk har på tegnebryderet, som der står beskrevet i regeringsgrundlaget, netop som øh, naturnationalparker. Ja. Kan du ikke lige fortælle lidt om, hvad er det, de skal kunne, de her naturnationalparker? Hvorfor skal vi have dem Magnus? Jo, jo, det... Øh, naturnationalparker, det er 15 steder i Danmark. Store sammenhængende områder, øh, hvor vi i dag har flot natur, beskyttet natur, men hvor vi øh, jo har mennesker, der hele tiden er i gang øh, derude, og øh, der er nogle områder med urørt skov, men det er ikke rigtig så store områder. Mm. Det her bliver store sammenhængende områder, hvor naturen får lov til at passe sig selv på naturens præmisser. Og det betyder altså, at vi skal faktisk gøre ret mange ting, før det bliver sådan. For mm. eksempel skal vi jo slukke for de dræn, i øjeblikket er store dele af Danmark er jo drænet, fordi mm. man vil ikke have sump, sump, og man vil ikke have moser og søer. Her skal der være søer og moser, ude midt i skoven. Mm -hmm. Så skal der være nogle store græsser, og det er jo sådan øh, store pattedyr, som skal gå rundt og gnave i de skud, og gå, gå rundt og, og, og vedligeholde naturen, hvilket giver en kæmpe, Øh, muligheder for altså for levesteder til alle mulige og det er jo insekter og guldsmeder og alle mulige dyr som øh, som lever lige præcis øh, sjældne steder på, mm. på, på den her art på den her urt på den her de her steder mm. og det er det der er planen at, at, at det bliver øh, ja det, det bliver vel egentlig første gang i mange årtier at vi tager et for vores skridt fremad når det handler om mere vild natur i Danmark vi er desværre gået den modsatte vej hele vejen igennem, nærmest sidste århundrede. Mm. Nu har vi så nogle skridt øh, den anden vej. Det er 15 steder, vi starter med. og øh, altså, ja, Vi starter og vi starter med det, det her med at lukke for drænene, og der skal nogle hegn op også. Det sker der jo, fordi de her store øh, pattedyr skal jo ikke løbe på marken og spise. De skal jo være inde i Præcis. området. Ja. Så, øh, og det arbejde starter vi med, så snart fuglene er færdig med at yngle her til efteråret. Okay, så det, det er det, man lige venter på, og så sætter man i gang. Ja, og, og, det, og der, der er mange ting. Kan vi ikke starte tidligere? Men sagen øh, er den, at der er okideer, der er sjældne sommerfuglearter, der er mange forskellige ting, vi skal beskytte. Mm. Øh, vi skal også, må man også sige, at der er nogle steder, hvor der er nogle øh, træarter, som vi ikke har brug for, at have, at vi ikke lyst til at have dem. Det er plantet, fordi det skulle være skovdrift. Ja, for at alt muligt. Sådan noget der. Ja, ja. Det, det, det har ikke en naturmæssig værdi, og Ej. de har ikke... Øh, de har, det er ikke noget, som er naturligt i Danmark heller. Det fyrer, så det skal jo ja, også væk. Det skal jo væk, og så skal der skydes noget. Altså, så skal der jo komme nogle naturlige skud. Mm. Øh, dem, der så overlever mødet med, med de store øh, græsser, som... Og det kan jo være sådan nogle kviger, eller... Øh, ja, det, der er forskellige arter. Men det kan også være konehjorte, selvfølgelig, som kan gå rundt der og, mm. og, og være overtag. Altså, at sige for, for, for mennesket, og det er jo en, det er jo en, det er en paradigmeskifte, mm -hmm. at vi mennesker siger, nu er det naturen. Det er på naturens præmisser, og naturen står for at vedligeholde naturen. Og det kan jo lade sig gøre. Det kunne det, før vi kom til. Så det <laughs> ja, kan det selvfølgelig er også. Ja. Nu er jeg måske lidt fræk her, ikke? men nu, siger du, nu snakker du om jordfornyelse, og nye skud, der skal komme op, og øh, skoven skal være klar til ligesom, og, at ja, og, og være ny. Og vil du være for et dyr, der er rigtig godt til at hjælpe med det? Nej, det, ja, det, det ved jeg ikke. Ja, jo, der er mange der, men hvad kunne det være? Vildsvinet. Ja, hvad tænker du om det? Hvad tænker du om vildsvin i Danmark? Ja, men, men, det er jo rigtig vildsvinet, fordi de løber rundt og, og øh, vel, øh, vender jorden. De laver set. ballade i jorden. Ja, det gør ja. det. Ja, det er rigtigt. Ja. Og vi har jo de her øh, vildsvinehegn mm. øh, på, eller ved grænsen til Tyskland. Der er, øh, der er masser af huller i dem også, men der er altså vildsv... Øh, det skal der være, men ja, til veje, men, andet jo, men, mm. men der er altså øh, der er nogle hegn her. Og når de er der, så øh, skyldes det en, en, gammel aftale, som handler om at, at beskytte den danske svineproduktion mm. i, imod de øh, sygdomme, som eventuelt kan komme med sådan nogle øh, øh, vildsvin. vildsvin, som kunne smitte mm. øh, svinebesætningerne. Øh, og jeg tror, at, øh, så længe vi har den svineproduktion, vi har i Danmark, den størrelsesorden, så er det nok svært at forestille sig, at der kommer en stor vildsvine, øh, population øh, ind over grænsen. Så det kræver nok, at der kommer til at ske noget andet med vores svineproduktion, hvis man skal begynde for alvor at have, have vildsvin øh, rundt i vores øh, skove. Ja, jeg tror også, den vil være. Man kan sige, nu, det er svært for vildsvin at etablere sig i Danmark, fordi at vi skyder dem. Ikke? Eller Naturstyrelsen har jæger ude, som faktisk udrydder dem. Vi har statsautoriseret udryddelse af en vigtig nøgleart der, hvilket der jo lidt er en øm to. Men igen, det siger også lidt om, at sådan, det er et meget godt eksempel på landbrugets magt i Danmark. Hvad med øh, ulv? Hvad tænker du om den? Har du nogen holdning til ulven? Ja, men, ja, men jeg, har delt, jeg har faktisk også været ude og... Jeg bor på Sjælland, og det vil sige, der er jo ikke ulve på Sjælland, heller ikke på Fyn, men de er jo kommet til Jylland. Ja. Og, øh, og jeg har været ude og besøge nogle af de naboer, som, øh, eller nogle af de beboere, som altså har, bor tæt på ulve. Mm. Og, øh, og, og øh, vi har lavet en finanslov nu her, hvor vi hjælper for, det er mest foravlere, som er nervøse, fordi forældre kan jo risikere, at der kommer ulveangreb, og, og der er, øh, omkommer en del for. Mm. Ja, mange for kan det være i sådan et ulveangreb, så... Der har vi jo givet noget støtte nu til, at de får øh, fra statens side øh, finansieret ulvesikrede hegn. Det er simpelthen nogle ekstra trådnet på, så ulvene ikke kan angribe. Mm. Ja. Og indtil nu i hvert fald har det været sådan, at når vi har ulvesikrede hegn, så har ulvene ikke kunne angribe, og så har vi altså kunnet fungere på en måde, hvor vi har kunnet leve øh, siden side. Ja, det må man jo sige. Det, ja. øh, så det er jeg jo tilgængelig af, at det, at det sker. Øhm, ulvene er jo en, en af de der øh, habitatdirektiv fredede øh, dyr i Europa. Mm fordi de var jo altså de var jo helt nede i populationen ja. for år tilbage, det må man sige. Nu har vi en anden situation flere steder. Mm -hmm. Den danske ulvebestand er jo ikke bæredygtig. Det Nej. tror jeg man må, man kan. Den danske bestand er jo en, en gren. den er jo en gren, den hænger sammen med den tyske. Ja, det ja. er det. Så man er nødt til at se se bestandene sammen, den mm. tyske og den danske, og der kan også være noget ude i det lidt mere centrale europæiske, øh, som, som har nogle sammenhængende skovområder, og ja. øh, de kan jo fragte sig på enorme afstand, sådan nogle ulve er jo fantastisk fascinerende dyr, men øh, vi må se, hvordan er, hvad er øh, det grundlag, man putte dem under den artikel i, i fredningsbestemmelserne i Europa, beskyttelsesbestemmelserne, mm. er der stadig grundlag for det, og der er det, det EU-kommissionen er i gang med at vurdere ved optælling af ulve, og hvor er den stadig troet, og er der nogen gren, der ikke er troet. Mm. Og det, jamen, altså, jeg synes, det bør være, jeg ved, at der er jo så mange følelser i det, og både på store tilhængere og mm. kæmpe modstandere også, der er jo kæmpe følelser i det. Ja. Jeg vil helst at det, det var sådan, at, i hvert fald mig, som den ansvarlige minister siger, det handler ikke om, hvad jeg har af følelser, eller min forgænger, eller min afløser vil have følelser for det dyr. Det handler udelukkende om hvad er status af den troet hvis den er så skal den beskyttes, mm. er den troet lidt mindre så kan man gøre lidt mere men er den. Og, øh, øh, og, øh, og det vil sige øh, det er jo sikring, det er jo også sikringen for at det ikke skal være altså der er jo enormt mange følelser øh, omkring omkring ulve, det må man sige, men nu har vi jo en model med ulveforvaltning, lad os sige det, ja. i Europa, hvor man må skyde de tre forskellige problemulve. Altså hvis der er nogen, der er farlige for mennesker, hvis der er nogen, der kan at de her ulvesikrede hegn, og hvis der er nogen, der øh, angriber hunden, Det må du skyde. Og nu ser det ud til EU, det virker lidt som om, altså der var en ulv, der gjorde noget rigtig dumt, og angreb Ursula von der Leyen's pony. Altså den dummeste hest, der angreb i verden, ikke? Og efter det kan vi se, at EU de begynder at rastle lidt med sablen og være sådan, ham skal vi limpe på beskyttelsen? Ja. Og der kan man sige, at vi har jo en model, der virker i og med, at vi har ikke haft et eneste predatorisk ulveangreb i Europa i 50 år, ja. og end vi har de her 20.351 ulve cirka, sammen med omkring 700 millioner mennesker. Så hvis nu EU kommer og siger, hm, det kan godt være, at vi har en model, der virker, det kan godt være, at ulve sikkert har en virker, men nu øh, alligevel, så ændrer vi øh, reglerne for de her problemulve, så vi også skyder dem, der ikke er problemulve. Kun du så finde på at sige, ikke Danmark? Ja, men, men, men der er det min pointe, må være, eller er, at sige, at, at det afhænger jo helt af, hvad grundlaget er i EU. Og mm. øh, EU er jo en af klodens allerstærkeste naturbeskyttere. Vi skal være lykkelige i Danmark, for vi har EU, for det er enormt stærkt. Mm -hmm. De konventioner, som vi gennem EU har tiltrykket os, og, øhm, og, og EU's egne bestemmelser, er jo enormt stærke naturbeskyttelse. Mm. Og, øh, og, og, og derfor så må det være op til de eksperter at vurdere, er nogen ude hvor, hvor mange er der her? Mm. Og de er jo stedet, øh, så det har virket, den beskyttelse, du nævner her, den har jo klart virket. Mm -hmm. Æm, og, og er der stadigvæk behov for den øh, type beskyttelse som øh, som ulven har fået det, øh, det, eller har haft lang tid eller er der behov for øh, eller, kan, eller er der mulighed for at gøre noget andet og det jeg, jeg synes det må være gå op for mig at se så hvor vi alle lande må melde ind hvor mange ulve er det vi har hvad er hvordan kan vi se nogenlunde ulve mm. populationen vil udvikle sig og og så må jo eksperterne træffe beslutning om det der tænker jeg man synes jeg synes det er klogt, det er at følge den Ja, der vil jeg jo alligevel udfordre dig at sige, at det klogeste, man kan gøre i den her situation, det er at lytte til mig, Magnus. Ja. <laughs> Fordi at jeg er så pissaklo, ikke og har en kandidat i biologi. Hvis vi lige kigger på, vi var lidt inde på det før, men det her paradigmeskift, vi har i naturpolitikken. Ja. Det her med, at nu skal naturen altså til at fylde, og den skal til at prioriteres. Vi finder stille og roligt ud af, hvor svært det er for os at klare, øh, klare os, uden øh, velfungerende økosystemer, tje, øh, tjenester osv. Mm. Øh, vi står for nogle store skift, der skal, som sagt, vi har de her internationale forpligtelser om 10% streng beskyttet natur, 30% beskyttet natur. Det betyder, at noget andet, det skal vi pladsen. Og vi har travlt, man kan sige, biodiversitetskrisen, det er ikke sådan en bus, der holder og venter, vel? Øhm, hvordan får vi det her paradigmeskift ført igennem, Magnus? Det her med, at nu skal naturen have plads, og der er noget andet, der skal vi pladsen. Ja, men, men øhm, altså, for mig at se, at jeg er nok også lidt påvirket af min tid i Sundhedsministeriet, altså, fordi noget af det, som jeg lærte der, det var hvor dybt afhængige vi som mennesker er af naturen. Mm. Og, og der er en eller anden opfattelse i det moderne samfund, de moderne byer, hvor man ikke rigtig ser naturen, mm. at naturen er egentlig ikke så vigtig for os. Ja. Men, men prøv nu at høre, bare, tag mig lige, lad mig lige komme med en kort pointe her, som jeg synes er virkelig vigtig. Det er en af de allervigtigste opdagelser for vores moderne liv og for vores sundhed. Det er den opdagelse, som blev foretaget i 1928 på et laboratorium hos en rodet professor i Skotland. For han var nemlig på ferie i England, kom hjem og opdagede, at hans petriskål, som han ikke havde dækket over, Alexander Fleming, præcis. Ja. Hvad var der kommet der i? Jamen, der var kommet nogle øh, spor fra en, øh, en svamp. Hmm. Øh, sådan, øh, og, og, og altså sådan nogle bakteriesvampe der, der var kommet hmm. ned. Og hvad, hvad er der sket med det svampe der? Ja, det svampen der, var svampene, der betydet, at bakterierne ikke kunne formere sig. Ja. Og 15 år efter opfinder man så penicillinen, som øh, man holdt hemmelig for tyskerne under 2. verdenskrig, og fik jo helbredt en del, at der var syge i de skyttegravene, mm -hmm. men som jo er forudsætningen for, at det ikke er livsfarligt at få halsbetændelse, og det ikke ja. er livsfarligt at få skåret sit ben op, hvis man har en knæoperation, fordi man kan få antibiotika. Ja. Øh, så hvor kommer det fra? Kommer fra noget, som man jo dengang har syntes, det var sådan en slags skimmelsvamp spor, som endte der, og som man altså opdagede, at man kunne dyrke på at have de her. Mm -hmm. Altså noget, der så hvor så, man jo gå ud fra, kunne man synes som menneske, ligegyldig og nærmest skadelig, mm -hmm. som en skimmelsvamp lignende yes. spor, som altså ender med at redde millioner og millioner og millioner af menneskers liv. Og vi har alle sammen givet det til vores børn, eller selv, selv fået det, mm. så afgørende vigtigt. Og det siger bare noget om, hvis man tror, at man kan undvære den og den og den og den art. Mm. Så tænk på, hvad de troede i 1927, om de kunne undvære den skimmelsvamp. Det tror jeg godt, de troede, de kunne. Det, det kunne. Det kunne de så, og ikke. Og, og, og derfor så kan vi ikke sidde her og sige, Nå, men den art er nok ligegyldig, den sommerfugleart, eller den øh, svampespor, eller den er nok ligegyldig. Øh, det er ikke ligegyldig for os, for dem, der kommer efter os. Det andet er selvfølgelig, øh, altså vi er i gang med nu en sjette masse ude, af, øh, uddøen af, af arter. Mm. En faktor 1000 i forhold til, hvad der sker naturligt. Ja, der er smæk på. Og sidste gang, det skete, så, så mange arter forsvandt så hurtigt fra jordens overflade. Det var jo dinosaurernes øh, uddøen. Det er det, vi har sat i gang, og det er alt sammen på grund af mennesket. Mm -hmm. og, øh, og der er det jo den grundighed af, at jorden skal jo nok overleve det. Mm -hmm. Spørgsmålet er, om menneskeheden overlever den øh, masse udryddelse, vi har sat i gang. Ja. Så derfor så, øh, så, der er der nogle etiske spørgsmål for mig, der er sådan helt, hvad er vi som hvad er vi for nogen? Hvad er, hvad er vores opgave som mennesker på den her jord? Men det er også artens, altså menneskehedens overlevelse. Den mener jeg det helt klart, der er bevis for. Den er dybt afhængig af, at vi har en mangfoldig og stærk øh, biodiversitet. Og den er altså nu i krise. Mm. Ja, man kan sige, at det vil være lidt et selvmål, hvis vi fjerner grundlaget for, at vi kan overleve selv. Et andet sjovt eksempel, nu nævner du Alexander Flemming og pentilinen der, de har lige lavet nogle studier i Polen der viser at ø, ulve de bremser udbredelsen af svinepest Og sådan det vidste vi skulle heller ikke, da vi udrydde ud, var? Og det er egentlig heller ikke det der. Det må jeg lige se den der. Det tror jeg, det er ret interessant. Det må jeg lige, det studie må jeg lige have kastet mig over. Ja. Jamen, det, vil jeg, det sender jeg da gerne. Meget gerne. Øhm, når nu vi skal, ser, at der kommer alt det her, der skal først noget grøn naturpolitik, ikke? Mm -hmm. Der kommer til at være nogen, der protesterer. Der kommer til at være øhm, for eksempel vandalisme mod rewriting-projekter, mod de ja, her naturnationale ja. Det er der nogen, der ikke vil have. Der kommer til at være traktordemonstrationer. Vi ser det allerede i store dele af Europa. Fiskeriet, de kommer, eller dem, der bundtråler, de kommer og tror med det, man kalder displacement. At hvis man forbyder dem at tråle der, hvor de gerne vil tråle, så tråler de endnu mere andre steder. Og hvordan forholder du dig til de her protester øh, mod grøn naturpolitik? Ja, ja men men, men øh, altså jeg, jeg, har, jeg er ikke så nervøs for, for, for den slags. Øh, altså jeg har, jeg har gået på arbejde i Sundhedsministeriet under corona, hvor der hver dag stod, folk foran mit kontor, hver eneste dag, mm. og, øh, og prøvede at larme mest muligt, så vi ikke kunne arbejde øh, inde ja, i Sundhedsministeriet. Konstruktivt, ja. Øh, og, øh, og, og man må sige, også i den forbindelse, antallet af, af trusler mod mig og mine øh, folk, jeg havde kær, mm. var meget, meget voldsomt. Mm. Øhm, og jeg har ingen respekt for det, og jeg har ingen... Øh, altså, man, man kan og skal aldrig købe sig taletid eller ørenlyd, i et demokrati ved den form for, øh, for sabotage. Det, og, og, øh, og derfor så, øh, det giver mig kun blod på tanden, det må, det, det må jeg sige, Fler for at få lavet tingene. Men, men, men bare fordi, det, det er, altså, men jeg, vil, jeg har mødtes med, jeg mødtes, mødtes med fiskere, og jeg synes ikke, det er sådan, heller nu, du sætter også på spidsen her, mm -hmm. jeg kan også møde, jeg mødes med fiskere, vi er ikke enige om bundtrål, det har vi robuste debatter om, mm. Men de er ikke ude, altså det er ikke sådan, jeg synes, at de er, er, er ude og terrorisere ting, og når jeg mødes med landbrug og fødevare, jamen, de går heller ikke og siger, at vi er klar til at starte traktoren. De siger, at det vil vi ikke have, så lad os prøve at få nogle, nogle løsninger. Og, og det er den måde, vi i Danmark skal løse tingene på, og jeg, jeg synes, det er skrækbillederne, når man har det rest, når man ser ud på Europa. Mm. Det er der, vi ikke skal hen, for det hjælper jo ikke noget som helst. Det gør det virkelig ikke. Så, så, øhm, og så vil jeg hellere mødes lidt flere gange, og så prøve, at, altså vi har jo den her grønne træpart. Jeg ved, der er nogen, der også synes, at det er det virkelig en god idé. Mm. Men det er da en god idé, at vi sidder ved bordet. Og man kan jo kigge i Europa, hvor der er bål i gaderne, og der er traktorer, der, der, spærrer vejene, eller hvad nu det er. Mm. Det er jo ikke godt. Altså det er jo bedre. Lad os prøve nu at mødes. Uh, der skal så også ske noget, det er jeg med på. Det er jo derfor, vi sidder der. Mm. Men, men at lytte til hinanden og prøve at finde nogle løsninger sammen, det, det er jeg i hvert fald stor tilhænger af. Og så længe folk vil, vil, vil være konstruktive, så er det min dør altid åben. Men til gengæld vil jeg sige, dem som, altså, når det går overgevind, og når det, når det bliver den form for protester, som nu har jeg prøvet, jeg ja, er en af de politikere, jeg tror, der har prøvet allerflest af den slags. Ja. Og, øh, og, og øh, øh, det er ikke, fordi det ikke påvirker, det gør det jo. Men det påvirker mig altså på den måde, jeg tror, det er den modsatte måde, end de håber. For det påvirker mig kun til at være endnu mere enighed til at sige, at det skal lykkes det her. Det er bare at på bålet med andre ord. Det kan man også godt sige, ja. Det synes, jeg, det synes jeg er meget fedt. At det giver du faktisk, det giver du ikke en fuck for. Nej, ja, det kan du godt sige. Det er måske dine ord, men, ja. men i hvert fald, men, men, altså, det er ikke fordi, det ikke... Selvfølgelig bliver man påvirket af sådan Altså, men, er det, men det er kun for at sidde endnu længere tid på, og sige, nu skal vi lykkes med det her. Ja. Også for at vide, man har også lyst, stor lyst til at vise, at de tager fejl. Man har jo lyst til at vise, at det kan altså gøre den her, det her projekt, vi er i gang med nu. Ikke? Okay, ja, det er selvfølgelig også fedt her med. Magnus, hvis vi lige tager lidt ud... Nu har vi været en del på land. Ja. Og hvis vi lige tager lidt ud på havet. Yes. Du er jo hadets minister, kan man sige. Øhm, kan vi ikke lige snakke lidt om, hvor lækkert det kan blive, det her hav? For lige, jo. lige nu kan man Marker. sige, ja, had har det, ikke, det har det ikke skide godt nu, Nej. men der er jo så en masse at vinde ved at få fikset det op. Hvis vi to tager ud med, lad os sige om 30 år, så tager vi ud med Morten Rosenvold, og så tager vi ud og tager våddragter ja. på, og stikker en snorkel i munden, ja. og så kigger vi under vandet. Hvad ser vi så? Hvor lækkert bliver det her? Hvor lækkert kan det blive? Jamen, det kan blive lækkert, og det, det kan blive lækkert meget hurtigere, end man egentlig tror, fordi... Ja vores erfaring viser jo, at det handler først og fremmest om at få nedbragt den voldsomme kvælstofbelastning, der er. Mm. Lykkes det, jamen, så skal vi have genetableret nogle levesteder. Men det, vi vil jo se, det er jo, vi vil jo se forbavsende klart vand, altså enormt klart vand. Så vil vi se, at det, vi kender i dag, de der møger, det vil der jo ikke være. Mm -hmm. Der vil være stenrev, der vil være ålegræs, langt længere ud, end vi har det i dag. I dag er vandet for grumset til at have det mm. særlig langt ud, og så vil vi jo se, øh, at jamen, så vil vi jo se enormt mange fisk, og vi vil jo se fisk på bunden, og vi vil øh, se, at at øh, økosystemet er i balance derude, hvad det desværre jo ikke er i dag. Så øh, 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 og Danmark, vi, altså vi elsker vores hav og havudsigt, hvis du køber et hus med det. Og vi mm. elsker hav og, og kigger ud på vandet. Det er jo en stor og vigtig del for, øh, af at være dansker. Det må man sige, ja. og, og, øh, og det jeg tror jeg, det gør så ondt på folk, når vi så kan se dokumentere ildsvind og dokumentere hvor, sk hvor skidt det står til. Mm -hmm. Og altså, jeg, jeg var jeg var i, øh, ude at se Vejlefjord ja, og øh, hvor de jo ikke længere har nogen. Altså der var en skruppe, de fandt efter mange, mange timers øh, med undervandskamera. Ja, den er død. Og så, ja, der er ikke nogen tors tilbage, ikke nogen rødspætter tilbage. Øh, og så tænkte jeg, at den helt død? Nej, siger så der er faktisk så stor ubalance nu, at der er enormt mange krabber mm. og enormt mange søstjerner. Og en og, øh, krabbe, øh, altså der var per fjord du kender den om, hvis man ikke har været der, så kører man i hvert fald over, øh, øh, hvad hedder det, over øh, motorvejsbroen der. Ja, og, man kan se bølgen og... Ja, og, ja. ja præcis. Ja. Ja. Det er jo et kæmpe naturområde, så smukt, mm. nede under hvert kvadratmeter i gennemsnit, har fire store krabber. Så mange krabber. Det kribler og krabler dernede. Ja. Og hver ene krabbe, den kan lægge 200.000 æg, som udklækkes næste år. Og normalt er der jo dyr, der holder det i skak. Der er jo fisk, der spiser de æg. Torsk, for eksempel. Ja, og de er så væk. Ja. Og det vil sige, det er fuldstændig ude af balance. Ja, der er fri leg. Ja, det er der. Og, og de bolter sig så sammen med de her ulækre store søstjerner, som ligner sådan nogle dræbersnegle næsten. Ja. Det er tilbage i, i Vejlefjord. Det ja. er så smukt stadigvæk, på, selvfølgelig overfladen er smuk, ja. men det er jo så trist, at der ikke er noget som helst liv nede under vandet. Ja, det er bare gået i stykker. Ja. Så nu skal vi være positive, det var jeg glad for at ja, du spurgte ja. om det. Så hvis du så ser Vejle Fjord, eller de andre fjorder, vi har jamen, så får du jo fladfiskene tilbage, så får du jo, øh, at man kan tage ud med sine venner, og smide snøren i vandet, og fange en fisk, mm -hmm. og opleve den der kæmpe oplevelse, der er, øh, som... Jeg selv gjorde det. Jeg var dreng med min øh, far rundt omkring i Danmark, og også på vandringstur op i Norge, og, og ude og fange øh, fisk. Mm. Fantastisk oplevelse, de naturoplevelser, man har der. Og det øh, har vi altså berøvet den nuværende generation, og det, det kan vi give den næste generation tilbage igen. Okay, hvis vi så lige holder i det, den næste generation. Hvis vi forestiller os, at her om ja, 30 år, så går du en tur på stranden på, øh, ved Vejle, ved Vejle ja. Fjord. Du går der med din øh, på det tidspunkt nok, børnebørn. Yes. Og så går jeg og snakker, og I peger ud på og siger, kæft, hvor så der, mand. Og vandet, det er helt rent, og der er så mange torsk, at man næsten kan gå på vandet, altså. Og så siger du, det der hav, det fikset jeg. Jeg var havsminister. Du siger, der er faktisk endda nogen, der kan man næsten på sejlerne. <laughs> og så går din børnebørn og siger sådan, ej, kæft, hvor fedt, og shit, og det er dejligt. Og så siger de til dig, Hvordan fikser du det? Hvad svarer du så? Ja, ja men, altså, jeg tror, at det bliver ikke én mand eller én. Det, det, det bliver jo mange aftaler, og hele folketinget og alt muligt. Øh, men jeg synes, når, man, når det er mig, der har det ansvar som miljøminister, så er det til at fokusere på det, der vores største problem, og det er havet. Øh, det siger sig selv med alle de kyststrækning, vi har, og alle de udledninger, vi har, og den, det tilstand, havet er i. Men, men, øh, men, altså, det, jeg kan se nu, nu har jeg været miljøminister i lidt over et år, og der skal rigtig, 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 rigtig mange konkrete ting, så der er vel altså der er jo ikke et håndtag man lige kan hive i, der er rigtig mange ting. Det her det er jo i årtier at det her er gået galt, så det jeg siger det tager årtier at rette op på. Det kan det ikke, det skal det ikke, men øh, der skal øh, mange ting til. Og en del af dem har vi pakket ind i vandområdeplanerne og øh, havplaner og andet, men, men øh, der skal jo meget mere til end det der er indtil nu. Vi ved jo også hvor kvælstof kommer fra. Ja, kan man sige. Og det med, sådan, nu ser det lidt som om, sådan, er det ikke lidt et, et valg mellem landbrug eller hav nu? Jo, men vi kan ikke fortsætte med det landbrug, vi har i dag. Æ, og det handler både om æ, CO2, som vi også diskuterer de her æ, måneder, og om æ, vores vandmiljø. Og, og for begge dels vedkommende, der har vi jo skrevet under på, at vi vil overholde. Vi har æ, æ, EU's vandrammedirektiv. Danmark er med til at lave det direktiv, vi har selv mm. skrevet under på. Det vil vi overholde og det betyder, at vi ind, vi har kun indtil 2027, 22. december, der skal vi have indført de politikker, alle de ordninger, alle de tiltag, der skal til. Mm. Så går der noget tid, det ved du som biolog, der går noget tid derefter, ja. til vi så kan se resultaterne derude. Mm. Der går faktisk ret kort tid, før man kan se de første resultater, og så begynder med det at komme den positive spiral. Ja. Men øh, at genoprette naturens egenskab, landskabets egenskab til selv at binde kvælstof, frem for det i dag skyldes ud, det, det er jo den, det største, den, største, udfordring, vi har. Ja. Nu kan man sige her, nu lige om lidt, så begynder traktoren at køre ud, og så spreder de, som de gør hvert år i Danmark, omkring om 30-40 millioner ton gylde, og så selvfølgelig kunstgødning oveni, og det gør de også i år. Og det ser ikke ud til at stoppe. Og, jeg sådan lidt, hvorfor? og nu spørger jeg også bare som en dum biolog. Vi ved, hvorfor havet går i stykker. Vi ved, hvad det er, der ødelægger det. Det er kvælstofudledninger fra landbruget. Hvorfor? hvad venter vi på? Hvorfor er det, I ikke bare siger stop? Det er som om, altså, man kan sige, I er jo i regering, du er jo miljøminister, ja. kan du ikke stoppe dem? Jo, altså, og det er, derfor jeg siger, der er mange skridt, og nogle skridt er helt åbenlyst for små, mm. men der er mange skridt, og, og helt konkret lige nu her, hvor du taler om det her forår, som vi lige vil tage hul på nu her, mm. jamen der får de landmænd som har marker ud til de her sårbare områder Roskilde Fjord, om Sydfyn, Vejle, Horsens, de her sårbare, selvfølgelig selvfølgelig Limfjorden. Mm. Jamen de har fået nogle strammere kvælstofreduktionskrav end man har haft hidtil. Ja. Så det vil sige, de enten skal smide mindre gødning på, mm. eller de skal have mere brug af af øh, efterafgrøder, som jo også binder øh, kvælstof til området her. Ja. Så det vil sige, øh, det kom fra, per 1. Øh, februar i år, mm. der har de altså og de har to, halvanden måned til at gøre det frivilligt, mm. og derefter, hvis de ikke har gjort det frivilligt, der tager vi så område for område, men så bliver det et krav, mm. og det krav er der ikke engang nogen økonomisk øh, kompensation til at lave. Ja. Så nu har de altså øh, nu har de gulderåden, mm. og så har de øh, så har de hammeren der til, øh, til øh, midt i næste måned. Hvor, hvor, de så skal gøre det. Og det, det handler så om, kun om de landmænd, som, som har jord, mm. de steder, hvor, man er, hvor vi har lille svindel, hvor vi har øh, Så det er et skridt. Det er jo ikke det, der redder det hele, men det er et skridt, som markant nedbringer øh, kvælstof, øh i nogle af de steder her. Der skal jo mere til. Ja, men det er faktisk ikke mål, nej. Nej, det gør det ikke, men det nej. er jo noget af den der målrettede regulering, hvor man er nødt til at gå mere målrettet til værk Og når jeg mødes med øh, Stig Marke, for eksempel, der, ja, det er jo noget, der, man er heldig som miljøminister, at man kan, trække på eksperter, få dem de har lyst til at komme til en på ens kontor. Så det, jeg mødes af til med, ja. med nogle af de, Danmark, de, de eksperter, der er, ja. det er en enorm kæmpe gave for mig, for det giver jo inspiration og viden. Mm. Selvfølgelig kan departementet og styrelser også rigtig, de kan jo rigtig meget, men det er også sundt, at for ja, mig i hvert fald, at ja, få nogle løbe. eksperter ind. Ja. ja, det er det. Og noget af det, der jeg, jeg lærer, det er jo, at vi er nødt til at gå meget mere lands, landskabsmæssigt til værks. Og se, her er landskabet, mm. her er kystvand oplandet til den her fjord. Ja. Og det handler sådan set ikke noget om, hvad der sker andre steder, det er kun lige her. Mm. Og det er faktisk ganske få marker, som står for langt, langt, langt det, det meste udledning. Ja, kan man så ikke? Og nu igen, altså, nu snakker vi om gulderåden, og man kan sige, at landbruget får lige, hvad der svarer til, omkring 23.000 kroner i offentlig støtte i minuttet. Altså, vi snakker vidderligt, vi snakker jo som sagt omkring 1000 millioner kroner øh, om måneden, for er det ikke guldrød nok? Er det ikke ok, hvis vi siger, prøv at høre, hvis vi skal have så mange man, penge, så bliver jeg nødt til at lade være med ølekade? Jo, men, men, men der har man jo lavet historisk set noget, som vi jo stadigvæk øh, slås med, nogle, nogle fejltagelser i den måde, man giver støtte på, for man giver støtte på en måde, som øh, for eksempel hektarstøtte, jamen det betyder jo flere hektar, mm. du dyrker, og pløjer osv., mm. jo mere støtte får du. Ja. Det er jo det modsatte. Vi burde jo sige, at det her, de her hektar, er der ingen grund til at gå i gang med. Det ligger lavt. Det, det er her, hvor næsten alt kvælstoffet udvaskes derfra. Det ja. er øh, det, der er lavbundsjord, øh, eller det ligger ud til, til en kyst, kan også være der. Mm. Her er der ingen grund til at give så høj støtte. Så hellere give dig støtte de steder, hvor øh, hvor naturen har mulighed for at optage den kvælstof, som skal bruges for, for at dyrke. Ja. Og det vil sige, den støtte, vi giver, de støtteformer, Danmark har jo reformeret EU-støtte flere gange, og jeg tror, at man forstår det, at vi blandt dem i Europa, som har den mest grønne profil, det siger jo så bare, hvor dårligt det så til i hele Europa, hvad det her angår. Ja. Men, men det, er jo, det er jo en uholdbar situation, at politikere, ikke i alle partier, men trods alt mange partier siger, at vi skal lave det her om. Mm. Samtidig hver eneste dag, eneste minut, som du siger, mm. der giver vi støtte, til, at man ikke skal lave det om. Fordi man får ja. støtte til ikke at lave det om. Præcis. Så den støtte skal jo altså drejes i en retning, hvor vi får... Øh, hvor, vi får øh, hvor vi støtter dem, der laver det om. Ja, man kan sige, det, er, det vil virke som en god idé at lade være med at betale nogen for noget, som man gerne vil at lade være med. Ja. Vi må hoppe videre, fordi vi tiden løber fra os. Ja, okay. Det går jo lynhurtigt. Ja. Vi har jo, ja. Hvis vi kigger på øh, bundtrål, Ja, så kan man sige, at Danmark vi er et af de mest bundtrålende nationer i verden. Det er, de nyeste tal viser, at 58 procent af den danske havbund er blevet ja. bundtrålet henover de sidste 13 år. Altså, vi snakker videre lidt om det område, der er på størrelse med Jylland gang 2. Og øh, vi ved, at det her bundtrål det har nogle ret negative konsekvenser for biodiversiteten og havmiljøet, mm. og vi kan se sådan det, der er så meget bifangst også, så vi bliver nødt til at overfiske for at øh, holde, altså have nogle bifangstkoder. Der er overfiskeri for at opretholde det. Og skal vi gøre noget ved det her bundtrål, og hvad skal vi gøre? Ja, det skal vi. Og vi skal jo have nogle områder, hvor vi har forbudt bundtrål. Og du ved jo, at den tidligere regering havde jo aftalt det med nogle støttepartier. Og, ja. og det, det, synes jeg var en super øh, øh, god, god, et godt, et godt skridt. Det var ikke det endegyldige skridt, men det jeg var, at der ja. ja Det var ikke løst det hele, men det ville løse noget. Mm -hmm. Æ, nu har vi så haft en fiskerikommission, der lige for nogle uger siden kom med, eller lige omkring jul, kom mm -hmm. med øh, deres rapport, ja. Æ, som jeg synes, stiller nogle... Jeg har selv nogle spørgsmål til, hvorfor præcis de har valgt de øh, anbefalinger. Mm. Æm, men, men for nogle... Øh, er det i forbindelse med... De har jo også snakket også trådfri bæltav, men de vil jo kun forbyde trådl. De der, steder, hvor man, man ikke trådler. Ja, og det... Ja. det, det altså, så det giver jo knap mening. Jeg vil også sige, øhm, altså så få fisk vi har mm. i i store dele af de sådan indre farvand i Danmark, det er jo altså gevinsten. Altså, den, altså det er jo næsten sådan nogen der sejler rundt og og sådan hyggeherver derude. Mm. Altså, der, det, der er jo der er, jo, der er jo næsten ikke noget du, og du kan du kan fange derude ved ved det her bundtrål mm. og, og skaden er enorm. Ja. Øh, og så, hvis man skal og det skal vi indføre. Zone, og det, jeg, jeg vil også sige, at det er vigtigt, at vi ikke kun fokuserer på Bælthavet. Det skal vi fokusere på, men der er også andre steder, der er steder omkring Kattegat, og andre steder også, hvor der kan være langt mere at, at hente. Men lad os kigge på det. Mm. Men det skal jo være steder. Altså hvis vi skal indføre noget, så skal det jo have en reel forskel fra, hvad der sker i dag. Man kan sige, at nu er det også med den havplan... Vil lave. Der har I jo så udpeget, 10%, der skal være streng beskyttet, ja, hvor der ja. ikke må bundtråles. Ja, vi har udpeget jo, vi er på 4% i dag, vi ja. kommer på 6%, og ja. så har vi lavet en aftale om, at vi skal op på 10% i 2030. Ja. Og dem, de, sidste, de sidste 4% af Danmarks havareal mm. har vi ikke fundet endnu, så dem skal vi finde ud af, hvor det, skal, hvor det er henne. Og de procent, der er fundet indtil videre, ja. de placerer sig også primært steder, hvor der ikke bliver bundtrålet. Ja. Og det er der, hvor jeg tænker, hvad forventer I, at det vil føre til, når man forbyder trål, hvor der ikke bliver tråle? Ja, men, men okay, men når vi har valgt de der de 6 procent, mm. så er det jo så de steder i havbunden, som er strengt beskyttet. Og, mm. og, og, og strengt beskyttet, det er jo så der, hvor altså, der er maksimal naturbeskyttelse i det område. Så er der nogle steder, der er beskyttet. Det er så 30-31 ja, procent, der er beskyttet. Mm -hmm. Der kan man lave forskellige aktiviteter, men det er strengt beskyttet. Det, det, det er virkelig et. et en stærk beskyttelse. Ja. Øh, sammenligning. Og helt ned til altså helt vandsøjlen og ned til havbunden også. Mm. Øh, og der er en af kravene for os i Miljøministeriet, men også når vi melder, når vi melder det til EU, mm. og, øh, jamen, det er, at det skal være et areal, et område, som i dag har en værdi. Mm. Og, og det vil sige, vi kan ikke bare vælge eller, hvis vi bare valgte at sige, at vi tager de her de procent og laver strengt beskyttet, mm. hvis det ikke har en værdi i dag, og, altså, og, og har noget liv og levested og andet øh, på havbunden og helt vejen i vandsøjlen der, mm. så får vi ikke noget ud af det. Så det, vi, ser steder, som altså har værdi, og derfor er det ikke helt nemt at finde steder. Mm. Fordi netop som du siger, der har været så stor ødelæggelse af vores havbund igennem så mange år, øh, helt tilbage fra stenfiskere, som vi jo faktisk fjernede ja, vi har, levestederne, vi har gået til den. Ja, det har vi nu. Nu gør vi jo det modsatte. Nu tager vi jo fra Norge og, tager, og køber deres øh, granit, og sejler til Danmark og domper ned for at få nogle nye kunstige lavet stenrev, fordi vi mangler simpelthen de sten, som, som de har fisket op og også og selvfølgelig smadret af et bundtråd. Så det er derfor, vi. Vi vælger de steder. Mm. Og det vil sige, beskyttelsen imod bundtrål, det, det, det er jo langt skal, være langt, skal være, noget helt flere steder og anderledes steder, end de steder, som er i havplanen. Mm. Så det skal jo gerne give endnu mere til sammen, men med det, det, der er sondring mellem de to. Det er det første skridt med andre ord. Ja, det er det. Ja, det, er det. Ja. Hvis vi lige holder os på had og så lige kigger på, Øh, nogle af de her danske arter og nogle af de her ja, bestande, som ikke er beskyttet af NNP'erne, og ikke vil blive det, i, at før vi får etableret nogle en øh, NNP, altså en naturnationalpark til havs, og det mm -hmm. vil tage noget tid, ja. øhm, så er der jo nogle arter, der er stenbideren, så er der torsken i Kattegat og den vestlige Østersø, og så er der ålen, som både stenbideren og torsken, eller stenbideren og ålen, de er nu kritisk troet. Og ålen, der siger havundersøgelsesrådet, der skal fanges nul af dem her, eller sådan fucked. Med torsken i Kattegat siger de det samme. Den er done, der I skal lade den være. Og med en vestlig Østersø siger de basically også med torsken sådan, I må fange 24 ton, det er nærmest ja. ingenting. Ja. Og med stenbyderen, der kan vi se, at bestanden er fuldstændig kollapset. Altså, den er helt i bund. Ja. Nu, sidste år var det en katastrofe. Altså, man kan sige, at i, 90'erne 1990 1990'erne fangede du 1000 ton om året. Sidste år, der fangede man 12. Og i år, de første fangster, kan man se allerede, at det ser endnu værre ud. Der er jo også det med havstrategidirektivet i EU, der siger, at hvis vi skal have god økologisk tilstand i vores farvande, så bliver vi nødt til at have en bæredygtig udnyttelse af de her arter, vi udnytter erhvervsmæssigt. Og det får vi ikke, sådan som de har det nu. Og vi kan se, at Jacob Jensen han har sat nogle kvoter, der ligger langt over de videnskabelige anbefalinger. Så den eneste, der faktisk skal beskytte de her arter nu, det er dig, Magnus. Kunne du finde på det? Kunne du finde på at sige, prøv her, nu bliver vi simpelthen nødt til at lade være med at overfiske? Jamen, men, altså EU's regler er jo, at man ikke må overfiske. Så, så, så det er jo derfor, de sidder og forhandler, når de, altså, det er så nogle andre, det er, ikke, det er ikke Miljøministeren, der forhandler, men det er jo Fiskeriministerne, mm. der forhandler. Så, så det er jo en forhandling om, øh, der må ikke overfiskes. Hvordan mm. kan vi så øh, få fiskeri i, de her, i det her område her? Ja, vi overfisker i Danmark. Vi har lige sat en bifangskvote på torsken i den vestlige Østersø, der er over 1.400 procent højere end de videnskabelige anbefalinger. Det er de facto overfiskeri. Ja, men... Øh, man kan sige, at den eneste, der kan gøre noget nu og beskytte de arter, du snakkede om før, at vi skal ikke miste flere arter, fordi vi har en biodiversitetskrise. Ja, ja. Her der er der tale om, for ålen og stenbidderens øh, tilfælde, der er tale om arter, der faktisk er kritisk troede, og som alligevel bliver overfisket. Kunne du finde på at komme ind og sige, at det synes jeg altså, vi skal stoppe med? Jamen, vi skal stoppe med at, altså overfiskeri, det vil sige at fiskeri af nogle arter, som... Øh er på randen eller er i gang med et, et kollaps, mm. hvor, øh, hvor øh, arternes fremtid ikke længere er bæredygtig, jamen øh, det, er jo det er jo en af de helt grundlæggende ting i EU's fiskeripolitik. Det er jo, at det skal der være et forbud mod. Mm. Og, øh, og det vil sige, de kvoter, som øh, de andre ministre så øh, forhandler med hinanden, det handler jo også om, for Danmark har et meget stort havareal, ikke mindst vest for altså ude i ude Nordsjøen. Ja, Nordsjøen ja. Og, øh, og der har vi jo, altså vi har hollandske bumtråler og sådan nogle, som, som jo også får lov til at fiske der. Ja. Så reglerne skal være ens for alle. Mm -hmm. Så de regler, vi, vi, vi kan indføre, skal jo ikke kun være for danske kutter, og det skal jo så være for, på EU-plan. EU så vi er jo nødt til, eller vi er nødt til at gå igennem EU for at, for at sikre, at, at, reglerne er ens for alle. Man kan sige, at, og nu, jeg ved godt, det er meget teknisk det her, og det er jo også mig som biolog nør, der sidder og tænker, at jeg bryder mig bare ikke om at se arter, der ligesom er så presset som stenbideren, og så sige dem, kollapse, mens vi bliver ved med at fiske Men det er den danske bestand, der er i bund. De andre lande, mange andre lande, har kvoter på, og de har overvågning af fiskeriet, hvor det har vi ikke. Vi kommer til at have lidt overvågning nu, men basically så tillader vi målrettet fiskeri på gravide hunder. Det er bare sådan, det er så ubæredygtigt, som det kan blive. Mm -hmm. ja. Og ja, Nå. Øhm, Magnus, vi er ved at tør for tid så vi når ikke at, at, at svømme så meget mere rundt i det hav der. Det er fint. Æh, jeg vil også gerne have været inde på sådan noget et norsk spildevand og fasaner med trikkelfinde, roundup, så osv. Hvis du vidste, hvor mange ting folk har skrevet ind med, som de vil have, at vi skulle snakke om. Jeg har været sådan, altså i bekendt med, hvad en time det er. Ja. <laughs> ja. Øhm. Men det siger, også noget om, det siger jo også noget om, hvor vigtigt det er for folk, det her. Det er jo helt jeg løber, sindssygt er sagen. vigtigt. Ja. Helt sindssygt vigtigt. Og det, er, det der er virkelig på sinde. Fantastisk, at det ikke er det, vi starter. Vi starter ikke med, at vi skal fortælle, hvor, hvorfor det er vigtigt. Vi starter med, hvad gør vi så ved det? Præcis. Det er fedt. Og der rykker naturdebatten, så fandme også, det, det, jeg må, også, må, det må man er. sige. Et, jeg, har sidste, jeg har to spørgsmål til tilbage. Okay. Øhm, det første, det er, efter at du har været miljøminister, hvordan ser Danmark så ud? Jamen, vi skal have... Jamen, vi skal jo have mere vild natur til lands. Det får vi så også, når vi får åbnet de her naturnationalparker. De første to startede med i år, men, men, men først og fremmest, for mig er det vigtigste, det er vores hav. Det er det vigtigste. Jeg mener, det er der, vi har de største problemer. Og det det er sket i årtier, og, øh, og når jeg taler om, havet, folk siger så bagefter, så gør nu noget nu her, og det, det er også det, du siger, og vi gør noget nu her, men jeg kan jo ikke bilde nogen ind, heller ikke mig selv, at nu løser jeg alle problemer på 14 dage eller på, på bare et år. Mm. Det kan selvfølgelig ikke så gøre, det er jo årtiers øh, dårlig, for, for dårlig politik, og selv mm. når der er gået frem, og det er det, det er jo ikke fordi, jeg kritiserer mine forgængere, der er mange, der har lavet gode initiativer, det kan jeg også bare se når man har lavet gode initiativer, så går der lige et valg, jamen så går det tilbage igen, den modsatte vej. Ja. Øh, og så har vi problemet igen. Og det kan vi jo se nu dokumenterbart, er det øh, et problem. Så det, det vigtigste, jeg har gøre, det er at, og, og have stadigvæk min fokus på havet, og på især vores indre farvande, og allermest de, det de problemer der er, men også at genoprette levestederne derude, og ålegræs, og øh, hvad vi har af stenrev, skal have af Så det, det er det vigtigste, det er, for alvor at lavet et kursændring på, på vores hav. Jeg håber, det kommer til at se fedt ud. Og så det aller sidste, sidste, spørgsmål, og det er meget nemt, Det er nok det nemmeste spørgsmål, du får i dag. Okay, Nå. Har du, hvad er dit yndlingsdyr? Yndlingsdyr? Dyr? Ja. ja, øh, ja. altså... Øh, det... Det... Jamen, ja, ja, der er mange... Okay, hvis jeg siger et, så vil jeg nok sige viben. Sådan. Godt dyr. Ja, dengang da jeg var dreng, der var der en anden DR, havde sådan et program, der hedder Dus med dyrene, mm. hvor, hvor der var, at man kunne skrive ind, og så kunne man, hvem være Dan, hvad skulle være Danmarks nationalfugl? Og ved også os, der hæppede vi sådan på viben, og så blev det... Svane. Svane. jeg ja, sådan noget lort. Ja, ja. Viben, en lille forårsbebud, og jo også en lille modig fugl, mm. som fuldstændig en dødsfart kaster sig ud i at beskytte sine unger, ja. og øh, kan jo fake, at den er skadet vingen, og altså den er helt ekstrem sympatisk og sød, sådan en vibe-par, der passer på deres børn, mm. nede i, på deres unger nede i redden. Øh, og så har vi så en... Jeg er ikke helt så pjattet med svaner. Altså, det må jeg sige. Det er sådan, deres... <laughs> deres øh, <svaneheder. laughs> Nej, jeg, jeg synes bare, skal man have... Hvad hvad er det i svanen, som vi, Der var selvfølgelig hos Andersen, det jeg er med på, men, ja. men hvad er det egentlig, som er sådan karakteristisk? Sådan en, det dyr, som vi synes som en befolkning... Jeg, jeg kunne godt være sådan en modig vibe, der kæmpede for det, <laughs> for det den havde det her. kær. Og en vibe, der flakser hen over en sådan øh, en mark, en tidlig sådan, øh, forårs, i forårssolen der. Og man kan, nu, nu er viben kommet. Nu er, er det ved vi underligt. Altså, det, det er, der har du en ugengrivelig gengrivelig, øh, forårsbebudder, når viben er kommet. Så hver gang jeg gør det, der, der, bliver jeg så glad. Fedt. Magnus, vi når ikke mere, men du skal have tusind tak for besøget og for, at du vil være med. Det var en fornøjelse.